Der var en kort periode i mit liv, jeg var sikker på, at jeg skulle have en åben bil og en yngre kone. Og da jeg meddelte min kone det, så tog hun stille og roligt brillerne af mig, og så kørte hun en knytnæve lige ind på snudskaftet af mig. Hvad gav det dig? I det splitsekund, skulle jeg ikke have en ny kone. Ingen sportsvogn, ikke noget nyt liv. Så havde hun blevet vred eller tudet, så havde jeg skredet ud af døren og aldrig kommet tilbage. Ja. Men hun var gravid i 8. måned, skal jeg hilse at sige. Jamen, jeg synes, det er et godt tidspunkt at gøre det på, ligesom at teste det der. Ja. Men du er stadig sammen med hende den dag i dag? Ja, for fanden.